være lidt på fødderne. Du kan ikke filme mig. Nej, det kan du, jeg filmer. Det er stadigvæk spændende. Ja. Hvor er han sød. Det er helt vildt, den der. Mm-hmm. Prøv at tænke på, hvis Så. jeg havde været Så. bare en smule helium i. Ja. Hvor helt arm. Så. Det er nogle ord. Hvad skal vi legetøj? Der er din lille ballon. Det er det bedste motiveringslegetøj, du kan. Hvis jeg skal... Hvor blev det? Og han sagde ikke engang noget. Hvor er det dygtigt. Ja.